Jeg vil sige, altså naturen, den har jo en egen dagsorden. Altså naturens kræfter er jo virkelig det, der sætter rammerne for, hvad vi mennesker globalt kan og ikke kan. Og naturkatastrofer, altså både de store og de små, er jo virkelig sådan nogle skillepæle, der igen og igen viser os det moderne menneske, hvad kan vi kontrollere, og hvad kan vi endnu ikke kontrollere?